en til video. Hvad er det, du skal til nu? At blive klippet. Hvorfor? Fordi jeg er skadet. Fordi du er blevet rigtig langhåret, ikke? Ja. Så nu gør vi lige klar til, at Oscar han kan blive klippet og blive fin. Og det kan Oscar ikke uden sin iPad, så han får lige lov til at sidde og se lidt film imens. Nu starter vi. Så nåede vi lige lidt halvvejs her. Så skal I lige følge med her. Og skal sidde helt stille, fordi at der selvfølgelig stadig er iPad på. Så er vi ved at være færdige. Så nu skal vi lige have det føntørret. Og så viser vi det rigtige resultat lige om lidt, ikke også? Så blev han færdig, så nu skal jeg lige til at style det, så jeg har lige hentet en lille smule hårlak. Og Malu har sat sig her ved siden af, så de sidder lige og smågriner til lidt film på iPad'en. Så blev vi lige færdige. Oscar han kan godt lide, at det er lidt vildt, så nu stritter det lige en lille smule. Så siger du lige... Tak fordi jeg lige så med. Husk at like og subscribe til Oscars video.